Det her det er spørgsmål 13, der omhandler fedtstoffer og lipider. Lipider det er molekyler, der primært er opbygget af lange carbonkæder med hydrogenatomer bundet til. De lange kæder de er typisk bundet sammen på et mere polært molekyle. Lipiderne de kan opdeles i 4 kategorier. Der er fedtsyrene, som er lange carbonkæder med en syregruppe på. Så er der glyceriderne, der er flere carbonkæder bundet til et glycerolmolekyle. Så er der lipider, der ikke indeholder glycerider, som er lipider, der har en anden opbygning. Det kunne eksempelvis være glykolipider, som er lipider med sukker som bindingsmolekyle, eller fosforlipider, som har en fosforholdig gruppe som bindingsmolekyle. Når man taler komplekse lipider, så vil der oftest være tale om lipoproteiner, som er en kombination af fedtsyrer og proteiner. Almindeligvis tegnes molekyler sådan her, hvor du tegner alle atomerne på. Men for at forenkle tegningen af lange carbonkæder, så kan de tegnes sådan her. Det er her indforstået, at der sidder et carbonatom på hver knæk, og at der sidder hydrogenatomer til at udfylde alle carbonatomerne. Jeg er blevet bedt om at redegøre for opbygningen af triglycerider og andre lipider og fedtstoffer, og heriblandt tale om dobbeltbindinger. For molekylerne de kan være opbygget med enkeltbindinger eller en eller flere dobbeltbindinger. Dobbeltbindingerne de påvirker molekylet ved at de låser molekylet i en flad struktur, da pi-bindingerne de ikke kan tvistes. Dobbeltbindingerne kan påvises ved hjælp af brunvand. Der er deres til en binding og ved spalte dobbeltbindingen under reaktion. Vi ser dobbeltbindingen her. Der bliver tilført noget brunvand, og dobbeltbindingen den spaltes, så der kommer til at sidde brun i stedet for en dobbeltbinding. Det her det arbejdede vi med i forbindelse med journalen Den mest umættede olie, hvor vi undersøgte, hvilke olier der var mest umættede. En umættet olie den vil have mange dobbeltbindinger, som kan mættes af det her brun. Molekyler de kan være mættede og ikke indeholde nogle dobbeltbindinger. De kan være umættede og indeholde en enkelt dobbeltbinding, eller de kan være polyumættede og indeholde flere dobbeltbindinger. Brunvand det er almindeligvis gult, men det vil affarves ved kontakt med de her dobbeltbindinger. Så des lysere den nederste væske er, for den nederste væske det er brunvand, og den øverste det vil være olien herovre på billedet. Des flere dobbeltbindinger vil der være i olien. Når man snakker dobbeltbindinger, så vil der også være enten Z- eller E-isomeri. ZE-isomeri det kommer af tysk og betyder zusammen eller entgegen, som betyder sammen eller modstående. Det kan forklares ved, at når molekylet det låses af de her dobbeltbindinger, så låses carbonatomerne med grupperne i hver sin ende, også i nogle faste positioner. Grupperne de prioriteres efter vigtighed og størrelse, når man kommer til, om de skal hedde enten Z eller E. Hvis de to grupper på henholdsvis den ene side og den anden side med størst vigtighed placeres på ligesom øverst eller nederst på samme side, så vil der være Z-isomeri. Hvis de placeres mod hinanden, så vil der være E-isomeri, fordi så står de på modstående side. Hvis man kigger på tegning nummer 1 her, der er 1, den vil være prioriteret over 2, og 3, den er prioriteret over 4. Så der kan man se, at R1 og R3 de er placeret mod hinanden, og det vil derfor være E-struktur. Hvis man kigger på det andet, så er 1 stadig prioriteret over 2, og 3 er stadig prioriteret over 4. Men her der er 1 og 3, de er på samme side, så der vil være Z-isomeri. Esterbindingerne, det er den måde, fedtsyrene de samles på et typisk mere polært molekyle. Esterbindingerne de dannes ved en kondensationsreaktion mellem en alkohol og en carboxylsyre. Og så sådan her ud. Det her det er en esterbinding, og der sidder et carbonatom her med nogle grupper videre ud. Og der sidder også typisk et carbonatom her med nogle grupper videre ud. Når man taler opløselighed og lipider,
så vil man typisk tale om meget upolære molekyler, da de lange carbonkæder ikke har særlig stor forskel i elektronegativiteten til, at elektronerne de kan forskydes indbyrdes i molekylet. Og lipiderne de vil derfor ikke kunne blandes med vand, medmindre der tilsættes en emulgator. Lipiderne de vil i stedet for danne nogle London-bindinger, som gør, at alle upolære molekyler ligger sig, ligesom samler sig. Carbonkæderne de kan ofte samles på et mere polært molekyle, som for eksempel fosforlipider, hvilket gør, at molekylet bliver polært i den ene ende og upolært i den anden ende. Den her forskel den kan være rigtig god i forbindelse med membraner og lipidernes betydning i biologiske systemer. I membraner, der vil membraner de danner en barriere, sådan at større og polære molekyler de ikke kan trænge direkte ind i celler. Cellemembranen den består typisk af fosforlipider og membranproteiner, hvor membranproteinerne de typisk fungerer som transportkanaler for de her stoffer, der ikke kan trænge direkte igennem membranen. Fosfolipiderne de ordner sig således, at deres hydrofile ende, det vil sige fosforenden, den vender henholdsvis ud af cellen og ind i cellen. Det er de røde, der er tegnet her, hvor fedtkæderne de vil vende ind mod midten af cellemembranen. Og da membranerne så derfor har den her upolære midte, så vil det afgrænse cellens ydre miljø og det indre miljø, fordi der netop på grund af den her upolære midte ikke kan trænge molekyler igennem. Og de polære molekyler er så nødt til at passere gennem membranproteinerne. Fedtstofferne de har også betydning for vores stofskifte, og jeg er blevet bedt om at beskrive, hvordan kroppen den optager og nedbryder fedt i organismen. Fedt det optages, og det behandles i organismen for at skaffe ATP, som er et energirigt molekyle, som under spaltning kan afgive energi til rigtig mange af kroppens processer. Når fedtstofferne de optages med maden, så bearbejdes de først mekanisk, sådan at de adskilles fra de andre næringsstoffer, der kommer med maden, og ligesom bliver spaltet ud, sådan så vi har fedtmolekylerne for sig selv. Senere så vil de blive behandlet med nogle gallesalte, sådan så de kan blande sig med resten af maden, når det skal ned videre i vores system. I 12-fingertarmen, der vil enzymet lipase behandle fedtstofferne, og vil spalte ved en hydrolyse de her esterbindinger, så vi får en carboxylsyre og et glycerolmolekyl typisk, når de her bindinger de brydes. Og molekylerne de kan nu optages over tarmvæggen. Efter optagelse så omdannes de her fedtsyrer til acetylcoenzym A, som den her omdannelse den sker ved en beta-oxidation. Glycerol det omdannes samtidig til pyruvat, og både pyruvat og acetyl-CoA de vil indgå, og de vil blive nedbrudt i citronsyrecyklussen, og dermed kan de frigive noget energi og danne noget ATP. Hvis der er overskud af enten pyruvat eller acetyl-CoA, så vil der dannes noget fedtvæv igennem fedtsyresyntasen, som vil læres som fedtdepoter i kroppen.